Hej, jeg hedder Erik, og det er mig, der har opfundet quiz og brætspillet Knæk Tallet. Her er lige et par idéer til, hvordan man kan forberede sig, inden man går i gang med spillet. Allerførst så tager man lige alle kortene og lægger ud på deres respektive pladser. Og kategorikortene kan ligge i en bunke ved siden af spillet. Så lægger man nummerkortene på dets placeringer på pladen, og hvad nu kortene på pladen. En anden god idé, inden man går i gang, det kan være lige at få aftalt, hvilke ord der tæller. Tæller ental, tæller flertal ord, skal det være i bestemt eller i ubestemt form. Så det kan være en god idé lige at få det på plads, inden man går i gang. En anden ting, der også kan være en god idé at få på plads, inden man går i gang, det er at finde ud af, hvor mange felter man rykker, alt afhængig af, hvordan man bliver placeret i en omgang. Så er man nu eksempelvis 3 spillere, så kan man aftale, at vinderen af runden rykker 3 felter, toeren rykker 1 felt, og taberen rykker 0 felter, altså bliver stående. Og så kan det være måden, man rykker hele vejen rundt på. Man kan også vælge at rykke flere felter, hvis man ønsker et hurtigere spil. Det kan man selv finde ud af, men det kan være en meget god idé lige at have det på det rene, inden man går i gang. Godt. I starten af spillet, her illustrerer man eksempelvis 2 spillere, brun og orange, står på startpladsen der. Begge spillere har et skriveark at skrive på og har noget at skrive med. Så lægger man 2 kategorier herude på deres pladser, fordi vi starter med 2 kategorier. Så vender man først kategorierne. Sportsgren med bold og hovedstad. Når begge kategorierne er vendt og begge spillere er klar, så vender man nummerkortet. Nummer 15. Det vil sige, at antallet af bogstaver i de 2 svar skal være 15. Kan man skrive 15 herude, og så går jeg i gang sportsgren med bold. Der vælger jeg at skrive basketball, B-A-S-K-I-T-B-A-L-L. Og hovedstad, der tager jeg så Paris. Knækket, siger jeg så, lægger tusind fremme, og så må jeg ikke rette mere i det her. Så snart jeg har sagt knækket, så stopper det. Og når vi kun er 2, jamen, så skal den anden også op. Havde vi nu været 3, så de 2 andre havde fortsat, indtil nummer 2 havde sagt knækket, og der til sidst kun var 1 tilbage, som ikke havde noget at løse opgaven. I det tilfælde her med 2, så lægger vi tusserne fra os. Så skal jeg lige læse min svar op, og så får vi lige tjekket, om det nu passer med, at det er et sportsgren med bold. Basketball, ja, den er god nok. Hovedstad Paris, den er også god nok. Det samme antal bogstaver, yes, det giver 15. Og forinden har vi aftalt, at vinderen rykker 3 felter, og toeren rykker 0 felter. Så i det tilfælde her, hvis jeg var orange, 1, 2, 3, punktum. Så kan man så med et stykke papir lige viske det her ud. Man kan også bruge bagsiden af den her. Men man kan egentlig også bare bruge det med et stykke papir. Så tager man kategorikortene, lægger over, lægger nummerkortet ned i bunden, og så er vi klar til at køre en ny runde. Og her er et eksempel på, hvordan spillet kan have udviklet sig. Før der viste jeg jo, hvordan orange kom foran. Men efterhånden, som spillet har udviklet sig, så har brun modnet flere runder, end orange er kommet helt herop. Og skal nu svare på 4 kategorikort, og er på et felt, hvor der står hvad nu. Så det vil sige, at den brune spiller tager så også et hvad nu kort, og i det tilfælde står der, er et af svarene i denne runde skrevet bagfra, ryk et felt frem, gælder alle spillere. Så det er sådan, at der gælder alle spillere. Så brun står på 4 kategorier, orange står på 3, så lægger vi 4 kategorikort ud, så vender vi 4 kategorikort, planet, dyr i vandet, pigenavn, som starter med en konsonant, og sprog. Den brune spiller skal svare på alle 4 i frivillig rækkefølge. Den orange skal svare på de første 3, men i frivillig rækkefølge for de første 3. Og når begge spillere er klar, så bliver der vendt et nummerkort for den brune spiller med 4, og et nummerkort for den orange spiller med 3. Så er vi i gang. Så den brune spiller skal finde svar, der samlet giver 25 bogstaver. Den orange skal finde svar på de første 3, der samlet giver 22 bogstaver. Så nu prøver vi lige her for den orange spiller. Så her tager vi for eksempel Pernille.
Pernille og dyr i vandet. Jeg kommer lige i tanke om en planet. Jeg vil gerne skrive Jupiter. Så det vil sige, så mangler jeg 7 bogstaver for dyr i vandet. Der skriver jeg blåhval. Knækket. Godt. Og hvis jeg nåede at skrive det her, før den brune spiller nåede at løse sin opgave på 25 bogstaver, jamen så vinder jeg den her runde, forudsat at jeg har svaret rigtigt, og antallet af bogstaver rigtigt. Og som I kan se, så har jeg startet med Pernille, selvom det var det 3. kort, men det er lige meget. Jeg må tage den i hvilken rækkefølge det skal være. Det skal bare være de første 3 kort. Godt, og så er vi nu nået hen, hvor det bliver rigtig spændende, nemlig hvem er det, der vinder spillet her. Og det gør den spiller, som først passerer målstregen. Man behøver ikke at lande i mål, man skal bare passere målstregen. Jeg håber, at du har fået mod på at spille, og det giver nogenlunde mening, det jeg har sagt. Ellers så står der også i reglerne. Og så til sidst, jeg vil bare sige, at det er rigtig god fornøjelse med spillet. Og må den hurtigste og den mest fleksible hjerne vinde.